Hej Sina Sam, og velkommen til den her 9. december kalender. I dag er vi bare det 9. Fordi i weekenden var hjemme min far, og jeg ved godt, det var den 9. i går. Men i den her 9. julekalender video skal vi snakke om, hvad man laver i december måned. For i december måned, der fik man sig altid med sin familie. Yes. I december måned, der åbner man julekalender om morgenen, når man normen peger det. Kommer man julekalender, og hygger sig. Om aftenen ser man julekalender i tv'et, og så tænder man sin stearinlys, og hygger sig med sin familie og sin julekalender og andre ting. Og man spiser julekager og julesyk, og kigger på de pæne lyskæder der udenfor, og sine naboers lyskæder, og snakker lidt sammen med sin familie og andre ting. Kigger på sit rum, pynter sit værs og i stuen og andre steder. Og hygger sig med at høre julemusik, som man altid gør. Men i dag har jeg fået en lille sød nisse med i videoen. I dag har jeg fået en lille sød Sabrina nissen med. Og hun er glad i dag. Du er glad i dag, Sabrina. Ha, du er glad i dag. Kvise dårligt. Skyder. Men skal vi ikke høre en Dani julemusik nu? Hva? Skal vi høre julemusik? Okay, så jeg finder julemusik. Og den her julemusik er fra en julekender. Og må gerne gætte det, hvis I kan. Og skyder noget ned i kommentaren. Men jeg starter musikken. Tænker på dig, du sover min ven. Og for din styrke, det er jo nu igen. Du har øjnene fulde, fulde af eventyr. Men miraklernes tid er forbi. Tænker du på pas på, stol på dig selv. Du klarer dig med hjertet, dit moderligt held. Du har øjnene fulde, fulde af eventyr. Men miraklernes tid er forbi. Tænker du tænker du drømmer, tror du vi kan finde tilbage
hvis I ikke kan gætte det, skriv det ned i kommentaren, så skal jeg nok hjælpe jer. Hvis I kan gætte det, bare skriv det ned i kommentaren alligevel. Og kig jak. Men så vil mig og så kan jeg sige farvel. Hej, vil du ikke sige farvel? Nu er det mig, så begynder jeg at sige farvel, og tak for, at I var så med på den her video. Og I må hygge jer til næste afsnit i december, næste udkender. Farvel, mine næste venner.